Vi er landet i Korea efter næsten 24 timer på farten. Det har været nogle lange timer. Vi har sovet sådan lidt nogle lurer her og der, men det føles som om vi har været vågen i hvert fald 36 timer, tror jeg. Klokken er nærmest lige blevet 7, Ja. og vi har stadig sådan noget. Så 5 timer til vi kan aflevere bagagen ved Airbnb'en, men 8 timer til vi kan tjekke ind. Så nu er planen bare, at vi skal få købt billetter til toget ind til Seoul. Det tager cirka en time at køre derind. Men lige at finde ud af med logistikken og det hele, så tror jeg, at vi bruger i hvert fald 2 timer på det. Og så finde noget morgenmad, Ja. snacks, kaffe. Kan holde os kørende. Vi kan holde os kørende indtil klokken 3. Ja. Go ahead. Det smager som noget, jeg har fået før. Så det her, det er bonbon. Der skulle være sådan nogle små vindrøg nede i drikken. Så det bliver lidt spændende. Godt. Jeg har ikke fået nogen nu. Men det er meget syntetisk. Jeg kan se, at de ligger dernede i det. Alright. Ja, det er godt nok meget syntetisk. Ikke dårligt, men nok ikke så meget hård smag. Nej.